viser en ny rapport fra forskningscenteret Climate Central. Sebastian Mernild, professor i klimaforandringer, siger, at det er en direkte konsekvens af klimaforandringerne, og Danmark er et af de 123 lande i undersøgelsen, der er hårdest ramt. Fremover vil Danmark sammen med blandt andet Storbritannien og de baltiske lande kontrollere russiske olieskibe, der mistænkes for at være en del af Ruslands skyggeflåde. Skyggeflåden her, den består af en række skibe, som gør det muligt for Rusland at omgå europæiske sanktioner. Skibene er ofte i meget dårlig stand, og det har længe været et ønske for Danmark at lave tiltag mod flåden. Nu kan du stige ombord i et direkte tog mellem Paris og Berlin. Ruten blev indviet i går, og turen mellem den tyske og franske hovedstad tager 8 timer. I dagtimerne der vil lyntoget køre med op til 320 km i timen i Frankrig og 250 km i timen i Tyskland. Tørt med lidt eller nogen sol, ellers skyde og lidt regn i dag. Vi får mellem 7 og 10 grader. Vinden den er jævn til hård fra vest. Den aftager senere og bliver let til frisk. Det blæste meget i går. Og der var måske også storm. Jeg så da din afgav storm. Ja, men jeg synes også, den blev trukket lidt tilbage. Og for os her på programmet, vi er jo meget investeret i storme, fordi vi har fået lov til at navngive en storm. Så det er meget vigtigt for mig at vide, om den storm, der var i går, rent faktisk talte som en storm, eller om den ikke gjorde. Vi skal lige finde ud af det her om 6 minutter, fordi at, hvis det var en storm i går, så er vores på vej. Du lytter til Godmorgen